Her på side 2 i Matrix 2b skal vi se på de her 6 personer, der er inde ved bæren og gerne vil købe noget hos bæren. Men ud fra den lærerliste, som bæren har, og det er altså de ting, som han har til at være inde i butikken, så har han ikke nok til alle de her kunder her. Så I skal finde ud af, hvor meget mangler han på sit lærer. Og der kan vi få, tager vi din første opgave her med lagkagen. Nu skal vi se her. Der står 11 lagkager her. Og det er drengen her. Han vil gerne købe 11 lagkager. Og når vi ser op på lærerlisten, så kan vi se, at der står, at han har 4 lagkager inde i butikken. Så hvor mange mangler han så? Og så ved vi, at drengen skulle bruge 11 lagkager. Nu kan vi skrive 11. Man bruger nemlig det her på de her ternede papirer til at regne stykkerne ud på. Og så trækker vi de 4 lagkager fra, fordi dem har han jo i forvejen. Men hvor mange mangler bæren måske at lave så? Og så skal vi sige 11 minus 4. Og vi kan jo ikke sige 1 minus 4. Så der skal vi lige låne herude. Og så skriver vi 10 her. Og så står der 10 plus 1, altså 11 minus 4 her. Og det giver, hvad hedder det, 7. Og så har vi fjernet en herovre, så der er jo 0 tilbage. Så 7 lavkager mangler for at kunne sælge ham drengen 11. Det er det, I skal gøre også ved de andre, hvor vi har franskbrødet her. Vi har sneglene her. Vi har småkagerne her. Vi har rundstykkerne her. Og så har vi nogle boller her.